Super nem Big Mac taco. Tager ikke mere end et kvarters tid. Smager skide godt. Alle kan finde ud af at lave det her. Se med. Velkommen tilbage til Kubas lille optimistiske fritidskøkken, hvor vi håber, at I vil følge med endnu en gang. I dag skal vi lave noget så spændende som den der klassiske, jeg ved ikke om det er en klassisk, men i hvert fald meget populær. Vi skal lave Big Mac tacos. Til det der skal vi bruge nogle madpandekager her. Vi har nogle små nogle, fordi vi godt kan lide at lave sådan en lille hyggelig nogle. Så skal vi bruge noget cheddar, så skal vi bruge noget oksekød. Så har vi nogle syltede løg her. Syltede agurker, vi bruger til vores dressing. Så har vi noget løg. Sukker, salt, ketchup, min favorit. Mayo hjemmefra. Sød sennep. Peber. Løgpulver. Hvidløgspulver. Paprika. Og til sidst noget iceberg. Så jeg tænker, og så har vi noget olie herovre på stegepanden. Men jeg tænker, inden vi kommer for godt i gang, så lad os lave en... Lad os lave vores dressing først med basen af mayo. Grunden til, at vi laver den her i dag, det er sådan set, fordi den er blevet efterspurgt en del efterhånden. Så lidt salt, lidt mayo, en god omgang ketter. Og prøv, som altid, så ved vi godt, at vi kører det hele på gefylen her. Det har jeg egentlig bedst med, når det er, vi hopper i køkkenet. Fordi jeg ved ikke helt, hvor meget der skal bruges af hver ting. Så jeg kan bedre lige at smage mig frem til det. Og så bare en lille smule sukker også. Og så vores tre krydderier. Her bruger jeg vel, hvad der svarer til en teske, sådan cirka. Og det er sådan set bare for at lave den her helt klassiske dip. Der kommer meget paprika. Vi må se, om det ikke går. Så til sidst vores løgpulver. En lille smule af vores lag her. Og så en lille smule af de her syltede agurker, som jeg så godt kan lide at kalde løg her til. Og her kunne man godt bruge flere, men som I ved, så er jeg ikke så glad for det. Og dem hakker vi bare fint. Og det er faktisk utrolig nemt at lave det her. Det tager ikke mere end altså, kvarter 20 minutter, vil jeg sige, hvis det er, man har tingene til det. Og man skal ikke bruge særlig mange forskellige sager, så det hjælper også altid meget. Så nemt, hurtigt og altså perfekt, hvad jeg vil kalde hverdagsmad. Så lige lidt peber i. Det kan godt lide, at den her den skal lidt mere mayo, når det er, men så får den bare lidt mere det. Og jeg kan se, at jeg fik lige hældt måske nok lag i, så den får bare lige en... Enkelt omgang mayo mere, men der kan vi bruge den her, vi ikke har brugt endnu til det. Ja, ud over sukkeren selvfølgelig. Og nu tænker jeg, her er der i hvert fald til mange, og vi har brugt, hvad der svarer til 3 spiseskeer mayo. Og nu ser den egentlig ganske fornuftig ud, så den skal lige smages på, og så er vi ved at være der med den. Den smager præcis som den, man kan købe. Så skal jeg bare lige have et lille drys salt med. Lad os få snittet vores salat. Det er, altså, det er den mest klassiske salat, den her. Jeg har hørt mig nok være lidt efter en mange gange, men det er bare en icebergsalat, og det er fordi, det passer i en, det passer altså i en Big Mac. Ja, det er noget, vi vil have med på video, Jacob. Hvis det er, jeg skal på Mac'en, så vil det nok sige en Big Tasty, det er den klar favorit. Og det her, det snitter vi bare sådan lidt groft, fordi at når vi ikke kommer mere salat i end det her og løg, så synes jeg ikke, det gør noget, det her det har noget tekstur. Så nu kan jeg godt se, at jeg lige fik vendt det her forkert og fik rodet det rundt. Det må gå. Som jeg lidt sagde indledningsvis, altså, det her, det er absurd nemt at lave. Altså, der er næsten ingen ingredienser i det. Det er virkelig, altså, det der er mest ingredienser i, det er, hvad hedder det, vores dressing. Og som I kunne se, så er det jo ikke vanvittigt svært at lave. Det meste af det, det har, altså, jeg er næsten våg den påstand, at langt de fleste, de har de her ting hjemme i køleskabet. Langt de fleste, de har mayo, ketchup, måske har de søde sennep. Så har de løgpulver og hvidløgspulver også, og hvad man sige, diverse af alle der. Og salt og sukker, det tænker jeg, at langt de fleste har. Det vil jeg da næsten håbe. Så snitter vi sådan set bare løg lidt fint her. Nu kommer jeg til at ødelægge det fuldstændig. Sådan der. Ved I hvad? Så har vi vores løg. Det er næsten ligesom til sådan en ristet hotdog, det her. Ved I hvad? Så vil jeg, når jeg får lige ryddet om. Vender vi retur lige om lidt med at lave vores Big Mac taco over på panden. Adiosos. Så skal vi forme lidt tacos. Jeg har købt noget rigtig, rigtig godt taco i dag, synes jeg selv. Jeg skal bare lave et par stykker til at starte med. Og det er bare klassisk oksekød, det her. Vi tager bare en lille smule. Vi maser det lige en lille smule i, hvad hedder det, hånden her, inden det er, vi kommer det på. Fordi jeg så, det sidder bare lidt bedre, altså det går ikke på samme måde fra hinanden, som I kan se. Det her kød, det vil gøre, når det ligger i, hvad kan man kalde det, sin, den måde, det ligesom er på i en pakke.
Og jeg vil gætte på, at hver taco skal have et sted mellem 3 og 5 minutter. Så er vi sådan set ved at være der. Men som I kan se herover, altså det er jo sådan nærmest bare, det lige inden du laver en hakkebøf faktisk, så flader du det bare ud. Se om man kan komme godt ud til siderne her. Står jeg lige og laver lidt sejt her. Sådan der. Ved I hvad, så får jeg lige vaske mine fingre hurtigt inden der. Jeg skal til at røre valsager af igen. Jarvers taco er altså helt klassisk seasoning, eller krydring af den. Et godt skud peber. Sidst men ikke mindst. Lidt af det gode salt. Og her er jeg typen, der helst ikke vil være nær i, fordi det giver altså bare det bedre smag og mere smag i det. Vi tager et lille skud olie og smider på vores pande. Og så skal vi sådan set bare lige lade det her varme en lille smule op, så der vi ikke lægger, vil sige, vores kød på en fuldstændig kold pande. Normalt så ville jeg nok egentlig have startet vores pande, inden det var, at jeg begyndte at lave dressing, bare så den kunne varme lige så stille og roligt op. Fordi det har jeg det egentlig bedst med, og det synes jeg egentlig er det bedste for panden, såvel som oplevelsen af at gå i køkkenet. Men altså, som nævnt tidligere, det er virkelig lige til det her. Skulle der sidde nogen derude og tænke, hvad er det for en pande, der er ikke alt muligt non-stick belægning og alt muligt værk. Det her, det er vores nye pande. Rustfrit stål hedder det. Det er sådan set super lemt. Det er lige til. Det kan gå i opvaskemaskinen. Det kan klare alle typer komfur. Det kan, altså hvis du spørger mig, så kan det hele. Jeg er blevet utrolig glad for det, hvilket jeg egentlig ikke regner med, jeg vil. Fordi jeg altid godt kunne lide, at der var en eller anden form for non-stick, men jeg kan ikke rigtig lide alle de affaldsstoffer, der er i det mere. Så nu er jeg gået over til sådan her 100% affaldsstoffri. Og det kan jeg egentlig rigtig godt lide. Så ja, det er sådan set derfor, vi bruger det efterhånden. Nu kan jeg mærke, at vi er ved at have nogenlunde varm her. Jeg ved ikke, om det er muligt, om man kan teste med en ost. Ej, den skal have lidt mere varm. Jeg bliver hver gang, vi er i køkkenet her, så bliver jeg, fordi det er jo ikke ligesom mit hjemmekøkken, sådan et industrikøkken her. Der er altså, der er med en knald på. Altså, der kommer flammer ud af siden nogle gange. Og nu er vi sådan set ved at være der med varmen, så altså, det er simpelt det her. På med den. Og jeg håber lidt, vi kan have ham her ved siden af. Det går lige præcis der. 3-5 minutter, så er vi tilbage igen. Så vender vi den. Giver den lidt på den anden side, tænker jeg måske. Og så kommer vi ost i, og så samler vi herover med det hele. Nu har de jo fået en 5-7 minutter. Så tænker jeg, vi vender dem. Ser en fin stegeskrop, det er jo noget, vi gerne vil have. Også en lille smule, hvad hedder det? Banket på de her tacos, hvilket bestemt ikke gør noget, så får de en dygtig klat ost begge to. Det her er altså en ganske almindelig cheddar. Får de bare lige 2 minutter her, hvor det får lov at smelte lige så stille det her cheddar. Man kunne også have lagt et låg eller noget ovenpå, så kan du smelte det lidt mere og måske smelte lidt vand på. Men i dag der gider vi ikke, det skal nok smelte. Og det er egentlig heller ikke så slemt at få noget cheddar, der ikke altid er helt smeltet. Når vi er færdige her, så ser vi bare lige, om det er løst nogenlunde. Så lader vi lige køle lidt ned, for det er meget varmt det her. Og så samler vi egentlig resten over ved bordet, og så er der serveret en omgang, nem omgang Big Mac tacos. Jeg synes egentlig, vi er ved at være her nu. De er ved at være bløde dem her, og det, osten er smeltet sådan lidt nogle steder, nu får det lov at sidde og eftersmelt. Så nu kommer de af, får lige lov til at ligge lidt derovre. Panden af det varme blus, slukker igen. Og så får de sådan set lov til lige at blive færdige. Det er jo sådan lidt, som vi engang har været inde på før, med noget andet, vi har lavet. Vi har jo vores tacos her, så jeg ved ikke, om der er nogen af dem, der kan huske det, men der var jo en gang, hvor vi lavede noget, når man havde været ude at slå sæson, havde ballade, men det her, det er lidt at lade det samme. Hvis du hiver holdet over, I har været ude og haft en hård aften, bare vil forkæle nogen, søndagsmad, fredagsmad, mandagsmad, det skal gå nemt, effektivt, hurtigt, så er det her altså et godt bud. Jeg tænker, at vi lige så stille ser, om jeg kan røre ved den, og så ser vi, om vi kan få samlet den. Nu har jeg lavet den med, ligge og køle en lille smule af. Først en dygtig skefuld dressing ned. Jeg tror, vi kører, hvad der nærmest minder om 2. Ja, der sparer man ikke. Der sparer man ikke. Bare ikke på drilleren. Løg. Der sparer man heller ikke, hvis man vil det. Se, dressing den kører ud over det hele. En omgang salat. Til det, mange vil kalde den slanke linje. Og så ved jeg ikke, om jeg tør at bide af den, fordi det er så varmt stadigvæk, men vi prøver. Det er bare nemt, simpelt,
meget, meget greasy. Altså, jeg står og fjerde den her, men det smager skide godt. Hopper er varm. Der er ikke mere at sige her fra det glade lille mundre køkken. Tak fordi I gad at se med. Big Mac Tacos. Som altid, like og del og subscribe og kommentere og tag en person. Send det her på en e-mail til nogen, I synes, der skal lave Big Mac Tacos til jer. Hop med i køkkenet. Nyd at lave mad. Smag tingene til. Ha' det sjovt med det, ligesom vi har. Lad være med at være så tidlig omkring det hele tiden. Vi kommer også til at lave noget mad på noget højere niveau nogle gange og tage nogle personer med ind, der har forstand på det. Men i bund og grund, så er vi her i cookbook-køkkenet egentlig bare nogen, der godt kan lide at lave mad og synes, det skal være sjovt. Tak fordi I gad at se med. Ses i næste afsnit.